kommer med trailer. Mig på ham. Du skulle sætte bag på mig, og jeg troede, du ville holde den. Tror du ikke? Jo. Skal lige have de der hønner op der? Tag lige hønnerne. Det er for sygt, det der. Det er fucking vildt, Tag lige hønnerne. Her, hop lige ud og tag hønnerne. Det skider jeg. Skynd dig ind med det der. Kom nu efter ham, jeg skal have filmet det. Kom. Det der vildt. Her har vi Vetter. Hvad satan? Han taber helt ud. Hallo, husk nu at bremsen er bare til, mand. Husk nu at bremsen er. Han ligger rundt om hjørnet der.